Mit navn er Dr. Brunk, og jeg vil gerne fortælle jer om min lille opfindelse, jeg har lavet. De sidste 10 år har jeg forsket og udviklet den perfekte smag til den perfekte sodavand. Men nu tænker du sikkert, det er det mest usunde stads, jeg nogensinde har hørt om. Det er der, hvor du tager fejl. Hvor ser du? Vi har nemlig benyttet stevia-planten, det mest sunde sødemiddel, verden har set. Og vi har ikke bare benyttet den. Vi har fremstillet en sodavand bestående 100% af denne plante. Og samtidig sørget for en mængde af smagsoplevelser, som aldrig før set. Vi har nemlig både cola og appelsin og mange flere. Men hvorfor skulle du høre det fra mig? Hør det fra disse smagstestningseksperter. De skal nu smage de tre forskellige appelsinsodavand og de tre forskellige colaer og sige, hvilken en de synes, der var bedst. I må nu gerne putte bind for øjnene. Skræmmende. Det er mand. Tydelig. Den skal vi ikke smage igen. Undskyld, jeg kan slet ikke stoppe igen. Hvilken en synes I så var bedst? Jeg synes, den første appelsinvand var markant bedre end de andre. Jeg synes helt klart, at det var den tredje cola, jeg smagte, der var den bedste. Der kan I selv se, Sodavia er simpelthen bare det bedste. Sodavia!